Var det søgefeltet, det her? Var det ikke urlen? Jo, det var fordi, der kom en streg i stedet med .dk. Tror ikke det? Jeg ved ikke, jeg er ikke så god til at bruge PC her. Hvor kom der? Nå, det er jeg selvfølgelig. Op med den. Noget vi arbejder med lige i øjeblikket, det er fortælling. Altså det her med at tale lige præcis i øjenhøjde. Vi arbejder hos DSB med deres serviceværdier, og det er jo en ting for sig selv at skulle lancere nogle værdier i en virksomhed til medarbejdere, der synes, at det er forskelligt, hvordan man ser på det. Lad mig sige på den måde, og så er det jo vigtigt. Niveauet er så stærkt faldende hele tiden, ikke? Ja, det er det. Det er der nogen, der siger, og det tror jeg, de arbejder meget på. At kunne håndtere det på den rigtige måde, og tilbyde lige præcis det serviceniveau, som der skal til, når man nu har sådan et dalende, måske økonomi, eller dalende ressourcededikering. Nu der er jo mindre og mindre til at håndtere flere og flere. Og det giver jo en... Og folk kan ikke engang købe kaffe mere, eller? Nej, den er også væk, den der vognen der, ikke? Det er fordi, der er få, der køber kaffe. Ja, det er det. Ja. Det er jo det. Det er jo... Man køber det. Og prøv at kigge her. Jeg vil vise jer nogle forskellige eksempler, og det første, jeg lige viser jer, det er et kursus omkring antikorruption, som vi har lavet her i... Ja, det var ikke hos Egmont. Sådan der. Er der lyd på mig? Det skal vi se. Det kommer der i hvert fald. Kan du se det, Stine? Om der er lyd på? 2% den skal holde op. Den skal vi have højere op her. Sådan her. Godt. De her eksempler, som jeg nævner, det er helt tilfældigt. Men Egmont har lavet et kursus til alle deres medarbejdere omkring korruption. De har en politik, der slår fast, hvordan man skal være, når man forholder sig til sådan noget som for eksempel bestikkelse, i modsætning til den anden store bladkoncern, som jeg har været udsat for noget. Så kan Egmont sige, at vi har styr på, hvad vores retningslinjer og vores politik er, og det kan vi faktisk dokumentere i vores system. Og hvordan kan man så gøre det? Det har vi gjort ved at lave et lille kursus her. Det tager 25 minutter. Det er båret af en karakter. En tegneferiekarakter, som fortæller os en masse, byder os velkommen. Og der er en video. Vi kigger lige på det. Vi prøver det af. Lad os lige se her. Welcome to Egmont's introduction to anti-corruption. Yeah. Generally speaking, corruption is the abuse of entrusted power or resources for the benefit of the individual or company. Corruption can take many forms, including embezzlement, extortion, nepotism, fraud, or bribery. Egmont does not tolerate any form of bribery or corruption, but you may encounter Så hun fortæller en masse. Så har vi sat deres direktør ind. Han vil gerne ind og sige det personligt til alle medarbejderne i Egmont. Det kan han jo ikke. Derfor har vi optaget en video med ham, hvor han får lov til at tale lidt om det. Og det er... Dear colleague, welcome to the e-learning program about anti-corruption. Corrupt acts expose Egmont and its staff to the risk of prosecution, fines and imprisonment while endangering. Så han får budskabet ud her. Hvad skal vi lære? Læringsmålene. In the introduction, you will be presented with the main points of Egmont's policy against corruption and bribery. God idé. You can open the policy here or find it under Tools. Og så kan vi lige lære at bruge det her værktøj, hvis vi vil det. In addition to the following cases, this introduction contains a number of documents outlining Egmont's policies. You can always open the documents by using this. Kan I se? Det er sådan, vi låser det op hen ad vejen. Og man kan se lige præcis, hvor langt man er kommet.
Og nu går vi i gang med nogle cases, som arbejder med de enkelte politikker, som de har inden for det her område. Og det introducerer hun også lige for. Lad os In lige the høre. following, you will experience 7 different situations where you must decide how to react. A scene will be described for you. Based on this scene, you must use your knowledge about Egmont's policy and your own common sense and act correctly in relation to the problem in the case. It is not certain that you will be able... Jeg lukker lige. Så nu skal vi lige tage det her. Det første, det er, at du har fået en gave af en leverandør. Lad os lige høre, hvordan vi håndterer det. You work in Egmont's purchasing department and have a close and good relationship with the supplier. You often talk with him on the phone. You were the one who recommended the supplier to your manager as you knew him from a previous job. Your birthday is approaching and the partner sends you a birthday gift. You open the gift, which turns out to be the latest new iPhone. The gift Det sker jo includes tit. a card where the supplier writes how happy he is for the cooperation and that the gift is an expression of his deep respect for you personally and professionally, and in the hope of a continued good cooperation. Så, nu skal vi svare. Og det er jo på tid, det kan vi høre. Hvad tror I? Skal vi tage imod den? Det er bare en personlig gave. Nej, den er alt for expensive. Lad os se, om vi gør det korrekt. Det var rigtigt. Og så får vi selvfølgelig en umiddelbar feedback, men det, der er rigtig vigtigt, er nu, at vi forholder det til deres politik. It is generally acceptable to receive or give gifts of minor value. These gifts become problematic in situations where they reflect a quid pro quo agreement. Monetary gifts, gift cards, vouchers, or gifts of a sexual or otherwise inappropriate nature are obviously unacceptable. Gifts of high value, such as tablets, weekend stays, jewelry. Og det her, det tager udgangspunkt i cases, som der har været et problem i virksomheden. Og det er det, som vi tager udgangspunkt i, når vi laver vores dilemmaer. Så man arbejder med noget, som bare ikke skal ske igen. Som vi helst vil undgå. Og sådan fortsætter det. Når vi kommer herned til, så sender vi et lille... Nu har vedkommende været igennem, og de har i øvrigt også committed til vores politik omkring det her område. Og så kan de på den måde sige, at de er orienteret og ændret adfærd. Så nu ved jeg ikke, I er jo vant til at arbejde med læring. Og det er sådan et lille bitte område i forhold til, hvis man arbejder med læring til dagligt. Hvordan synes I om at arbejde med sådan noget her? Politik, og er det langt fra jeres hverdag? Eksempel. Det er det jo ikke. Ja, det er langt. Altså, jeg tænker også, i forhold til nogle af de andre ting, vi har hørt om på det første møde, at det er meget sådan en lineær proces, som går lidt imod, hvad ellers man, altså de netop giver internet mulighed for, at man går i alle mulige retninger. Ja. Men så kan jeg godt se, at lige præcis her, jamen så er der er et start, og der er et slut. Der er helt præcis meget, vi gerne vil gå til. Det giver jo faktisk ret god mening lige præcis med sådan en proces. Ja. Ja, det der med at styre dem igennem, det gør vi tit, når vi skal være sikre på, at de er kommet igennem nogle retningslinjer. Nu vil vi se noget andet. Et andet eksempel her fra Skolen for Klinik- og Tandassistenter over på Panum Instituttet. De har nogle kurser inden for anatomi. Jeg er simpelthen ikke så god til det her PC. Og jeg kan da også lige søge her. Her. Så kan vi lige se, om det starter. Det skulle det meget gerne gøre. Godt. Det her kursus i hovedet til anatomi, der arbejder med nervebanerne og den måde, vores knogler er struktureret på. Det er et kursus, som normalt har taget 3 uger for dem over på skolen, og der har de lavet et forløb her, som man kan tage som selvstudie hjemmefra. Og så har man ikke aflyst undervisningen, men man mødes omkring det her program på skolen, og så er læreren den, der procesfaciliterer, altså tager nogle af de ting frem, som eleverne har syntes var vanskeligt. Jeg skal lige vise jer nogle ting fra det, inden vi kommer så meget ved. Først skal vi lige introduceres til, hvad det egentlig er for noget, vi er i gang med, hvordan det virker. Men, her der kan du faktisk vælge dig ind, hvor du vil. Men vi ser, ja, det er nogle spændende billeder, vi har med at gøre her. Vi kan arbejde med muskulatur først, hvor vi lærer om tykkemusklerne.
alt sammen super vigtigt for en tandlæge. Skulle lige høre, hvorfor er det egentlig? Du tror det. Jeg tror det for at forstå, hvordan det virker på mundhulen. Ja, det er faktisk rigtig begge dele. Og så kan vi her se på, hvordan det hænger sammen med kraniet. Og der sparer de jo også ude hos dem en der. Ja, jeg har altså ikke så nemt ved at bruge den her PC her. Men han kom på hovedet. Og der kan jeg sige, at hvis det havde været med en attrap, som de også har,